Vi kunne forestille os, det handler om Ritt. Ja, Ritt Bjerregaard. Der hænder Ritt Gaard. Ritt går jo, og spørgsmålet er jo, hvorfor hun går. Ja. Vi ved nu, at hun har sagt op. Og jeg har en teori, det jeg ved ikke, om Michael, du kan dele den, men jeg har en teori om, at hun er blevet kaldt tilbage til rummet. Og man nu har forklaring på, hvorfor man aldrig har set hende med løs hår, fordi hun simpelthen har... Dem, der har set filmen Mars Attacks, ved jo, at der er en styreenhed og noget grønt slim, der ligger inde i selve mekanismen i cyborgen, og det er... hun er blevet kaldt tilbage til moder Sept Neptun. Beamet op, simpelthen. Beamet op. Hun bliver beamet okay, op. Okay. Det er vores forklaring. Og det er vores forklaring. For det er den rigtige forklaring på, hvorfor hun ikke stiller op som overmester. Det er historien om, at Ritt Bjerregaard har valgt ikke at stille op ved næste valg. Så der er point til jer.